Hej, hej. Mit navn er Brian. Du er på den danske brumbas i min kanal. Velkommen til. Yes, sir. Den anden dag sad jeg og, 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 kørte lidt rundt på min mobiltelefon og faldt over et, et, billede. Og det her billede her, der var faktisk ikke kun et billede, der var to billeder. To billeder af det samme motiv. To vidt forskellige udgaver. Og, og der var ikke rigtig nogen, der kommenterede på det, så jeg tænkte, at jeg gik og kommenterede på det. Og inden jeg set dem om, det er sådan en fotogruppe. Personen havde begyndt at stille flere spørgsmål. Og så tænkte jeg, at det kunne egentlig være en god idé til en video, for eksempel. Så jeg stillede nogle spørgsmål til, hvad personen eventuelt godt kunne tænke sig at få udspecificeret eller gjort, Fordi når jeg egentlig tænker tilbage, så er det her forbisterede fotosprog jo egentlig ret fagligt og ret indviklet for folk, der kommer ud fra og gerne vil lære noget omkring kamera. Og der er jo flere typer af kameraer, det ved vi jo alle sammen udmærket godt. Kompakt kamera og kamera, hvor du kan udskifte linse og mobilkamera, og der er meget. Der er webkamera og så videre. Jeg kan slet ikke komme ind på det. Men, men, men det, jeg egentlig vil her, det er, vi er jo inde på noget, der hedder ISO. Blender og lukketid. Og så sidder nogen og tænker, at det er jo simpelt nok, det er jo nemt nok. Ja, ja, for nogen er det, for andre er det bare ikke. Jeg kan da huske, at jeg havde svært ved at finde rundt i de her tre ting, og hvad for en af dem, jeg skulle bruge til hvad for en formål. Jeg vil ikke engang sige, at jeg har styr på det nu, fordi jeg har lagt mærke til, at du kan putte is på, selvom du har knaldhammerende dagslys. Og så sidder folk og tænker, jamen, dem der ikke ved det, sidder og så og tænker, okay, hvad, er op og hvad er ned? Fordi, lad os, nej, lad os tage den helt fra begyndelsen af. Jeg har et objekt, en ting her, jeg tænker, den kunne være fint at lige tage, nogle, tage, tage og, og, bruge som model her. Ikke? Så har jeg tænkt mig at tage mit kamera her, Sæt op og filme det kamera her, som jeg laver en masse bevægelser på. Jeg vil stadigvæk samtidig optage noget på det her. Men så har vi alle sammen styr på, hvad det egentlig er, jeg måske gør uden på kameraet. Så jeg tager lige og sætter den her op, hvis jeg kan få den til at tykke i det bord nær. Se, du har et videokamera her. For mit vedkommende, så er jeg nødt til at lave video af det, for at vi er sikre på, at vi kan finde ud af, hvad filen er, at lige han laver. Og til at starte med, så har vi det, der hedder fokus her. Og det kan jo så ændres, har jeg lavet mig fortælle, ved at du ændrer på f.eks. din f-stop. Hvad er et f-stop? Et f-stop er sådan set, hvor meget lys du lukker ind igennem linsen. Den her, den er på 6 lige nu. Det kan I så ikke engang se. Nej, det tænker jeg nok. Godt, vi vender kameraet om igen, og så kigger vi derover. Så siger vi f-stop. Den står på 6,3. Det er mit f-stop. Så går jeg hen og trykker her, og så kan jeg stadigvæk skifte den der. Så bliver den bare mørkere og mørkere og mørkere og mørkere. Så er jeg helt op på 22. Men hvis jeg så vælger at sige, at jeg stod på 3 før, der var det et meget, meget lille hul derinde. Og det bliver endnu mindre, jo højere jeg går op. Så det vil sige, at der kommer mindre og mindre lys ind. Til sidst så får jeg faktisk næsten ingen lys ind. Der skal være, vi skal helt op og kigge på en... Så lige nu, der skulle jeg gerne filme en lampe et eller andet sted deroppe. Der. Se, det kan I godt se. Så når jeg kigger direkte på lampen, så er det ikke noget, der blænder mig, eller noget, der gør noget som helst. Men jeg er også helt op på f-stop 22. Jeg kommer helt ned på 1,4, mener jeg der. Så kan I godt se, at der kommer mere og mere lys ind. Og så kan jeg ikke få mere lys ind ved den vej. Fordi det, der sker nu, det er sådan set, at vi laver hullet herinde mindre. Hullet der, det bliver mindre og mindre. For hver gang jeg forandrer et, et F-stop. Nu skal jeg se, om jeg kan gøre det, mens vi har den til at vende herom. Ja. Så det der, det er det højeste F-stop, og hvor der kommer aller, aller mindst lys ind. Så du kører dit F-stop helt i bunden. Sådan der, så er der faktisk ikke noget på. Det er så meget lys, det er så meget lys, de kamera overhovedet kan tage ind. F-stop har også noget med de at gøre. Så for eksempel heroppe der har du uendelig. Vi tager lige lyset op bringer her Heroppe, der har du for eksempel uendelig. Og så kommer du ned i kortere og kortere afstand. Det der er 80 cm, 60 cm, 0,45 cm. Okay. ISO. Hvor meget ISO kan de kamera få, for det er lys, det trækker ind. Og mit kamera kan få 6400, men det ser meget behageligt ud hernede. I ISO. Hvad gør ISO? ISO tager og stærkere den smule lys, der er elektronisk. Men kunstig lys laver så også ballade i de billede i form af øh, pixelering og så videre. Så det kan faktisk gå hen og blive et grimt billede, vil nogen sige. Og så har jeg tænkt, okay, jamen det vil jeg jo ikke have. Så det jeg faktisk tit og ofte gør, det er, at jeg skruer så meget ned for min ISO som overhovedet muligt. Og så kører jeg op på nogle af de andre, for at bevare så rent et billede som overhovedet muligt. Men når det ikke kan lade sig gøre længere, så begynder jeg at pille ved min ISO. Og det er jo så der, hvor man siger, så lukker vi det kunstige lys ind, men helst så lidt som overhovedet muligt. Nogle gange, så kan du faktisk være udsat for, at du har en person, der står i en form for lys, men hans silhuet er det eneste, du fanger. Så tænker man, okay, hvad kan jeg så gøre? Der bruger du for eksempel ISO til at fremhæve nogle af de ting, og så skruer du ned for nogle af de andre ting. Så det er sådan en, en fin balance mellem de tre ting. ISO, lukketid, lukketid, den forlænger du i forhold til, hvor meget lys du vil have ind, og hvis du vil have mindre lys ind ved din lukketid, så forkorter du den. Det vil sige, at så skruer du den opad. Når jeg kører den hele heroppe på 4000, så lukker den lys ind og fanger billedet osv. i 4000 del af et sekund, som står lige der. Og når man så kører manuelt, så kan man faktisk gå langt ned på sit kamera. For mit vedkommende, så kan jeg gå helt ned på en lukketid, der hedder 30 sekunder. Men ellers kan den stå i 30 sekunder og simpelthen tage et billede. Og det er igen, hvor meget lys du lukker ind. Nu kan jeg selvfølgelig ikke vise det. Kan jeg det? Jo, det kan jeg faktisk godt. Jo, det kan jeg godt. Der er so total totalt smæk på lyset. Jeg kører lige den her lidt ned. Fordi det, den jo egentlig gør, det er, at den har en åbningstid, hvor den bare åbner i 30 sekunder. Så fanger den jo alt det lys, den overhovedet kan fange. Hvis vi deler det op og f-stop, der skal man have fundet en eller anden form for balance. Hvordan den er, er der ikke nogen gylden fingeregel for, at du kan sige, at hvis du har den der så højt op, den der så højt op, så kan du have den der så langt nede. De, de, tre de samarbejder om at gøre dit billede til det bedste. Og igen, hvordan er vi ledes med dybde og sådan noget, det er sådan noget det, du selv skal have fundet ud af, fordi det er så altså slet ikke styr på. Jeg arbejder stadigvæk på at lære en masse, fordi det her det er en vild og voldsom verden. Jeg ved med, hvis man Jamen, jeg tror ikke engang, det hjælper at sætte sig ned og se en masse tutorials eller noget som helst. Du er nødt til at komme ud og få den der egen erfaring for at kan sige, når man fint nok, når jeg står over for det motiv i den form for sollys, i den, sollys kan være vidt forskelligt, så kan det være overskyet. Så har du noget af det bedste, eller der nogen, der siger, hvis du har et jævnt lag skyer, det er det samme som en, en, en afskærmning. Det er det samme som det, man kalder en diffuser. Så hvis du for eksempel har en, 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 en skarp lampe, jamen så sætter du et eller andet op foran den for at diffuse lyset ned på det øh, du har, eller ob objekt, du har. Jeg tror, det er den bedste måde, jeg kan forklare det på, faktisk, det det her. Der er de tre ting i de kamera, som du kan stille på. Det var mig, der forsøgt på at være klog kameramand. Og det gik kraft, style, men der godt nok lige det, man kalder G. Det gik overhovedet ikke, som jeg havde planlagt. Jeg sad og tænkte, det må da være lige til at forklare et eller andet sted. Jeg kan jo godt et eller andet sted. Jeg kan jo nogle af de her informationer. Dem har jeg inde under, dem har jeg ind under øh, bentøjet. Nej, det har jeg sgu ikke. Jeg ved, hvad jeg skal, når jeg står ude i marken. Og jo, nej, det gør jeg ikke alligevel, for der er stadigvæk mange ting, du kan lære. Men hvad er ISO? ISO er kunstigt lys, som du trækker ud af de skygger, du eventuelt har. Det er elektronisk forstærkelse af det lys, du har i billedet. Hvad er f-stop? F-stop er, hvor meget lys, du lukker ind igennem dit kamera, eller ind igennem linsen til selve kamerahuset. F-Stop er også en del af det, som gør, at du har dybdeskarphed, for eksempel. Det er sådan set den, der også bestemmer, hvor lang. Øh, eller ikke F-Stop, det er ikke F-Stop, men, men jo, det er det lidt alligevel, for den har noget med din dybdeskarphed at gøre. Fordi hvis du går hen og gør hullet lille, helt vildt helt, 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 lille, så bliver din dybdeskarphed større. Shot at speed, lukketid, Det kommer an på, hvor længe du har åbnet ind til din sensor. Så det vil sige, at hvis du har en hastighed, der hedder 125 eller 250, jamen, så er det 250. del af et sekund, du har åbnet ind til din sensor i dit kamerahus. Lukketid kan give slør i billedet, alt efter hvor langt den er nede. Og jo hurtigere og jo højere den er, jo kortere er den åben, og det vil sige, at jo mindre slør kan der være i billedet, for til sidst så kan den ikke opfange dine rystelser i hænderne. Derudover, eller lukketiden, et spørgsmål om, hvor meget lys du vil lukke luk ind. Jo højere lukketiden er, jo højere lukketiden er. Det kan jo sådan set godt virke forvirrende, når man siger det på den måde. Fordi jo højere lukketiden er, jamen så trækker du tiden ud til, fra at være et sekund til at være 30 sekunder. Men når jeg tænker på det, som jeg tænker på det er på, er, at jo højere den er, så kan du gå op til 4.000 for eksempel det er 4.000 dele af et sekund. Du kan gå ned på 2.000 dele af et sekund. Jeg plejer at arbejde et sted mellem 125 til, til, til 250. Og så mit -stop er mit f-stop omkring et sted mellem 6 og, og 9. Der, der, der synes jeg, der er sådan en sweet spot-agtig tingest i forhold til de billeder, som jeg tager. Hvis du så går hen og så siger, at jeg skal ud til stjernebilleder, hvilket jeg godt kan lide. Jeg kan godt lide at tage stjernebilleder. Jeg siger ikke, at mit kamera er perfekt til det, men, men jeg kan godt lide at tage dem. Når jeg så ud til stjernebilleder, så tager jeg en indstilling, som hedder... I stedet mellem 4.000 og 5.000 ISO. Så sidder folk og tænker, det er jo vanvittigt. Jamen, jeg har brug for at trække den smule lys ud og forstærke den af selve stjernehimlen. Samtidig går jeg hen og laver en absurd lang eller lukketid på, på, på lyset ind til sensoren. Og den skal gerne hedde et sted mellem 15 og 25, eller 15 og 20. Det er sådan lige et, et, spørgsmål om et sted, hvor man skal lege lidt med det. Og hvorfor det? Jamen det er fordi, ellers så får du stjerneløb, stjernespore, eller hvad man nu kalder det. Det er for eksempel en af tingene, man kan bruge det her til. Samtidig med det, at så har jeg ude den, har jeg noget, der hedder uendelig på mit kamera, som er inden for f-stop. Det vil sige, at blenderen den er sat helt op. At den her lukker alt det lys ind når overhovedet kan komme sted med så det er på det laveste f-stop og hovedet på den givet linse og linser har jo vidt forskellige f-stop du kan tage en standard linse for eksempel den har et sted, en, en den har omkring de her 3-4-5 stykker. Og den her, altså, det kommer ind på, hvad fanden det er for en lens, du har fat i, og om du forsøger at sammenligne den. For eksempel, så kan vi sige 50-linsen. Den har to brødre. En, der ringer end den her. Den her, det er den i midten. Og så har den den, der hedder L-serien. L-serien, den har en f-stop, den laveste f-stop, som er 1,2. Den her, det er en 1,4, og så er der en 1,8. Og 1,8 tager jo væsentligt mindre lys ind. Mindre, hvilket er stadigvæk er mig, mindre lys ind end den, jeg sidder med her, som har en 1,4. En 1,4 tager stadigvæk mindre lys ind end den, der hedder 1,2. Og det gør så altså stadigvæk, at du har en dybde, skarphed og nogle andre ting og sager, der gør, at dit billede vil se anderledes ud. Du, vil kunne, du får bedre glas også, jo højere du kommer op i pris. Ja. Men igen, det kommer an på, hvad billeder du tager, hvor meget dybt skarphed skal du have osv. osv. Så, det, det, er jo en mega svært at sige, det her det er det, du skal gøre, det her det er det, du skal gøre, og det her det er det, du skal gøre. For det kan du ikke i forhold til de forskellige fotografityper, der er derude. Men der er nogle tommelfingerregler i forhold til vinkler, i forhold til, hvordan du kigger ind på mennesker. Kigger du op fra på dem ned, så får du dem til at fremstå som mindre værdige, mindre... Ja, at, at folk, som ser, ser ned på en person. Det er altid godt at have dem i øjenhøjde, og så er det altid godt at ikke kigge op fra og ned, medmindre de står og, og kan strække det her halvt stykke ud, for ellers får du sådan nogle. Ja, du får folk til at se lidt underlivet og de får en ekstra del, som de måske slet ikke havde. Men når du kigger dernede fra og op, og du får dem til at stå på den rigtige måde, så har du faktisk en mulighed for at gøre dem større. Altså du, du får dem til at fremstå som bedre mennesker fremstå som højere mennesker. Man kan fx gøre det med sportsatleter. De er jo lidt sejere end os andre, fordi de kan jo lige løbe det der på, på, på det splitsekund hurtigere end os andre, eller et eller andet den stil. Eller forretningsfolk for den sags skyld, fordi de er lige det lidt klogere end os andre, der har gjort det og det og det. Jeg, jeg ved det sgu ikke. Det er et spørgsmål om, hvordan hvorledes personen også gerne selv vil fremstå, når det er, at du er ude til for, for, for eksempel portrætter. Hvis du er ude for at tage, tage bybilleder eller landskaber eller et eller andet den stil, så kommer du automatisk til at stå ned fra, fordi det er jo opad. Men inden du har en drone, så kommer du opad i højden. Jeg tror, det er den bedste måde, jeg kan forklare det på sådan lige umiddelbart. Det er den her trekant her. Og de tre ting, de skal bare være i den trekant, for ellers så fungerer det bare ikke. Det var ISO, det var lukketid, og det var f-stop. Det var de danske udtryk for det. Vocal length, shutter speed, shutter time og ISO. Det var vist, hvad de engelske udtryk for det. Det har taget mig noget tid om at lære os. Igennem en delens masse YouTube-videoklip. Øh, <laughs> det var den danske brumbasse. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Goddag, goddag YouTube. Velkommen til... Nej. Hej hej, min navn er Brian. Du landet på den danske Brumbasse min kanal. Velkommen til. Jeg sad den anden dag inde på min mobiltelefon. Ikke på den, men men ja. Yeah. Jeg sad og scrollede rundt på, på i min mobiltelefon den anden dag og, og fandt en faldt over. Jeg falde over. Det er lige helt for toppen af. Og finde en frem som jeg det til side, og tænkte, den kunne egentlig være god at gå ind på. Fordi, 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 fordi... Skal vi se. Den gemte jeg så ikke. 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 Det gjorde jeg ikke. Fucking for! Oh, jeg dur ikke til det her. Oh! Jeg har ikke kunnet gennemskue, hvordan jeg skal lære af det her. Jeg havde nogen, der stillede mig nogle spørgsmål her i går. Kan det ikke passe dig en trekant? Jo, det kan godt passe dig en trekant. Den består nemlig lige præcis af ISO, lukketid og f-stop. Det er en form for trekant, lidt ligesom brandtrækanten. Ikke? Der skal være en af de her elementer i, for at, at, billedet, eller for at øh, ilden kan fungere. Hvis det ikke er det, så kan ilden ikke fungere. Så jeg, jeg, ved, ikke, jeg, ved, ikke, jeg ved ikke, hvordan det jeg skal beskrive det. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Jeg var stærkt overvist om, at det kunne jeg godt. Jeg skulle bare have lov til at tænke, tænke, lidt, lidt, lidt over det. Jeg tror slet ikke, jeg skal bruge min kamera. Hvis jeg nu prøver at sætte min kamera til side, tager jeg op på F-stop, så lukker vi mindre lys ind, men vi får en større mulighed for at få noget mere afstand til at... Og... Jeg, jeg ved slet ikke, hvordan fanden jeg skal beskrive det, mand. Ah, ah, ah. For helvede! For helvede! Jeg ved det ikke. Jeg går i seng. Så godt. Nej, det er noget værre at sidde og fyre af, det her det er nok den længste optagelse, jeg har haft i lang tid, og jeg er faktisk ikke kommet frem til en skid. Så jeg tænker bare, at jeg lukker slukkeren her, og så, så øh, prøver vi at få det bedste ud af det. Og så satser vi på, at du har lært noget, fordi det her, det var da noget jøl og pang.